gåtur her fra bil af, så... Det var den, jeg skulle have fanget nu jo. Og jeg kørte hele vejen fra Kolding af for at fange sådan en stor bandit der. Ja. Og er der flere end den ene af dem, tror du? Nå, ja, for jeg er helt sikker på, at den der havde mit navn på sig ellers. Men tillykke med den. Hold da op. I dag er det kun tør at være i ganske få sekunder gangen, så regner det, og det regner, og det regner, og det regner, og fisken de er bare ikke rigtig hopla. Der er nok af dem derude, men og de ser pæne ud, dem der herude. Men vejret, puha. Harbet og det vejr her, det er bare... Så er det ikke sjovt. Super sø ellers, men hold da op. Det er ikke et dårligt vejr, fisken. Koldt, vådt, og regner, og regner, og regner, og alting er vådt.
der gør det, jeg ikke har tålmodighed. Fordi jeg har 0-18 hovedlin på, og forfanger med. Det er nok også 0-18, siger jeg. Jeg havde ikke lige planlagt, at jeg skulle herop, så jeg havde måske taget lidt kraftigere med, men det var lige ved at have bilen, og krogen sidder lige. Jeg kan ikke lide mig. Det er en god menneske, jeg kender. Jeg kan ikke lide mig. Ikke derovre. Nej, nej. Den er nok lidt godt at bolle den der. Det er øjeblikket, jeg tager lidt lignende her. Så er det, så er det faktisk. Så er der bare ingen opfjering eller noget hjælp. Noget som helst. Så er det der. Det er det galt. Bandit her. Kom lige op og slagte den også. Der har vi to i det her kaliber i dag.